Hallo zusammen, und willkommen zu einem Video. Ich dachte zusammen mit ein paar Nutzer. Ich bin nicht mehr von. Ja, ich habe noch gesehen von Stream. Wir haben so ein paar Hype-Episode. Ob ich das Spiel Skyrim so werfen. Oh, selbe. Dann kommen wir zu der Kür Heal Hype-Episode. So hatte ich kun ein Skyrim so. Bali. Also, die könnte gerade wieder kommen. Bedwars. Alte da daheim. Wir haben lige ein paar Souls til at starte med i hvert fald. Så lad os lige se, hvad vi får i dem. Og til sidst, den her count, den er sådan helt ny, så jeg har ikke rigtig noget. Altså, I kan se, nu kan I se, når jeg går ind i en solo, en seng. Vi kommer til at spille noget, bare noget solo, tænker jeg. Når jeg går ind i solo, så kan I se, hvis jeg højreklikker på buen her, der har jeg kun til starter kittet. Så, vi kommer til at prøve, så vi kan skaffe nogle, måske nogle nye kits sådan. Det kunne være nice, hvis vi bliver. Og min 1000 subscriber, den kommer snart ud i hvert fald. Jeg vil gerne have den op så hurtigt som muligt. Eller jeg vil selvfølgelig gerne have den op sådan, så den er god. Men selvfølgelig vil jeg også godt have den op hurtigt, så... Den er inden op inden den her uge om, vil jeg så lige sige. Den kommer måske op på min fødselsdag, som den er på lørdag, mener jeg. Så det kan være, den kommer der. Men det skal jeg ikke kunne sige helt præcis endnu. Så ja, det er i hvert fald lige det. Jeg regner, der var cirka regnet med, at den kommer op. Så det okay, og vi sidder også med lidt lamert her i dag, det wow, så plukker han af. Rip. Men lad os se, om vi kan få flækket ham her måske. Yes, det kunne vi da. Var det en speedfart? Ja tak. Og på diamond bukser. Det ville bare være perfekt. Egentlig. Fik vi kød. Lad os se om vi kan få drin. Det kunne være så nice. Kan vi lige tage sådan der pakker, så kan det være, vi måske... Jeg ved ikke, om man, hvad man får helt præcis det. Godt. Ham fik vi. Simpelthen. Og ja, det ser ikke så godt, det der. Har vi ikke lavet noget region? Vi kan lige tage en firepot. I hvert fald, så hvis der er en, der skyder, så det giver sig selv i hvert fald. Der tænker jeg lige, at vi tager den venstre ned. Og lad os lige hurtigt... Stærk, vi fik ham ned. Vi får på kød til den her... Oj, vi skal til helt gul. Så ja, der kan godt være, der kommer lidt video herfra, og i må jeg skulle der komme, men jeg synes, det er sådan lidt, der kan komme nogle byt en gang imellem, så det kan være, hvis det kommer, så må I lige undskyld. Har vi nogle ekstra bolles? Ser jeg ikke lige sådan noget, at der ligger nogen her? Nej. Den fik sådan, kan vi ikke tage ud. Men lad os lige, jeg tænker lige, vi går for dem, der er tilbage. Nu har vi fået lidt liv igen, så det er egentlig bare perfekt. Det ser ud til, at der er ingen, der løber heroppe, så jeg smider da bare lige op til ham. Eller, han løber her nu. Okay. Og lad os lige se, om vi kan vente med at køre nice. Lad mig spørge. Jeg kan finde porten, men man kan altid give et forsøg, kan man sige. Åh, satans. Jeg tænker bare lige, at jeg kommer til, at vi lige er ind i et nyt game, så vi ses lige. Så hvis vi er ind i et nyt game, så ja, det er egentlig bare perfekt. Skal lige have taget de her kister, i hvert fald. Så går vi egentlig bare lige for at få noget i nakken nogen. Der er også et bloks der. Et svær har vi også. Og penge, som jeg i dag hedder faktisk Blue. Kan vi se her. Blue 16x .zip. Og jeg har ikke noget downlink, så det skal jeg ikke forvente, det kommer. Men det kan være, at der kommer nogle downloadlinks i de her videoer, hvis jeg har, altså har downloadlink for selve pakken, jeg sidder med. Har det en shaman chat, vi lige måske lige kan prøve at få shamans på? Det fik vi. Det kunne også være, vi kunne lære. Det kan også være, at der kommer nogle videoer fra, hvor vi måske laver nogle challenges på Sharpens 5, noget af den stil. Så ja, det kan I se frem til i hvert fald, og jeg regner mig med at lave nogle form for challenges, da det er jo oplagt at lave inde på Hypixel, da
sammen med dig, og der er ting, James, som man kan udføre i hvert fald. Hvilket egentlig er super nice. Lad os lige se, om vi var meget tæt på at vinde før, der var lidt uheldigt, vi vandt. Årh, satans. Lad os bare smule ind i en nyt game, tænker jeg bare. Vi er i en nyt game her, og ja, yeah. Det kan godt være, at jeg ikke vinder nogle gange, men for det er bare lige lidt, jeg kommer bare til at spille lidt her i hvert fald, her i videoen, så jeg håber i hvert fald, at I tager mod den her serie. Det kunne være, at jeg tager nogen af jer med, eller nogle andre sådan venner med, eller nogle staff fra Mario, måske. Men det kan vi finde ud af efterhånden i hvert fald. Så lige nu, jeg fik en video, der ikke var med, som endnu ikke også har lagt mærke til. Så ja, vi smutter egentlig bare ind på midten nu. Vi fik fine nok ting. Skal vi se, om vi kan fange noget med sådan her bolde. Vi kan ikke ramme. Ja tak, vi fik ham ud over. Vigtigt. Satans, vi vinder ikke så meget. Det er lidt uheldigt, eller vi prøver at gå på nogle fights, men de går ikke så godt i hvert fald. Det der med, det hader jeg, så det kommer ikke til at gå godt. Men jeg prøver at holde mig lidt tilbage, sådan, så jeg måske lige kan få lidt ting her til at starte med. Jeg plejer at smadre kisten her i starten, fordi det synes jeg går hurtigt at lige få alle tingene op i hvert fald. Det er min metode i hvert fald lige i starten her. Og hvis I har en metode, så prøv at skrive den. Så kan det være, at jeg måske vil bruge den. Altså, ikke en. Måske mærkeligt have en metode til at få tingene, men det kan være, der er nogen, der har en. Og måske lidt mere effektivt. Jeg ved ikke. Jeg plejer bare smadre kisterne, fordi jeg får tingene rigtig hurtigt. Hurtigere, sådan, så man lige. Så kan man bare tage tingene, de med ting, man skal bruge, så sorterer resten ud. Det er hvad jeg gør i hvert fald. Skal vi lige ind på midt? What about my region? Og gemmer ham så op. Gemmer ham så op. Ej, for simpelthen lukker ham på mig. Det er så ærgerligt det der, at han lige når at få den lukker ham på mig, så jeg ikke lige kunne få sang på ham. Men det kunne være meget fedt, hvis vi vandt en game. Vi var på 3. plads i det første game, hvilket var. Vi kom ret langt der i hvert fald. Så lad os se, om vi kan komme langt i sådan her game igen. Det kunne være sindssygt fedt i hvert fald. Og det her med, der skal vi lige være ops på, om der lige kommer nogen i hvert fald. Der, og der er også en kiste der. Super, der fik vi svært. Det var lige det, vi manglede. Vi har blocks, og vi har mange æg. Og sådan snibbold. Hvilket jeg prøver ret meget i Skywars. Nu skal jeg snotte i dag. Lad os snuffe lidt. Det går bare. I kan høre det lidt, og det må I undskyld, hvis I kan høre det i hvert fald. Godt, der fik vi ham over. Så ja, et kill til at starte med. Det er vel udmærket. Det kan også være, der kommer noget highlight eller noget bedwars måske. Jeg ved ikke om vi. Hvis I vil se bedwars, skal det være highlights eller skal det være hele gamer? Det må jeg meget gerne skrive, fordi altså. Også Stars of Mario, vi sidder og spiller lidt en smule bedwars. Så ja. Han dør sin enderpål gange. Nej, hvad. Jeg tror han ville dø sin enderpål, han havde et halvt HP. Der fik vi ham. Har vi ikke et eller andet, vi kan lide mig? Der er tre tilbage. En derhen, jeg tænker, at vi lige vil gå væk fra ham. Og der er også en derhen. Så lad os bare lige smutte derud. Og vi går her nu lige og sådan camper. Hvis man kan sige sådan. Lige sådan der. Vi skal have noget mere liv, før vi går ind i fighten i hvert fald. Der er et samme svær der, og vi har fuldt liv faktisk.
for at komme ned. Ja tak. Det kan være, at vi kan vinde den her. Nej, vi skal lige væk fra ham. Okay, jeg ved ikke, hvad laver jeg der? Ligger der ikke nogen gaps eller noget sted? Ej, så dør jeg min ender på. Vi var på anden plads der. Jeg satte sidste game. Det var godt nok til for det der i hvert fald. Så det var lidt ærgerligt, at vi ikke lige vandt der. Men jeg havde så heller ikke så meget HP. Det kan være lidt uheldigt. Hvis vi havde sådan en region for det, kunne vi måske godt have vundet. Men ja, det havde vi desværre ikke. Man kan ikke være lige heldig hver gang i hvert fald. Så ja. Vi snor bare lige vores armor på, og så dropper vi lige det unødvendige ting. Og vi har en region for det, den kan vi måske lige gemme. Til at gemme. Sådan der. Og så tænker jeg bare, at vi smutter ind på midt. Måske får vi den her gift, måske? Ja. Har man ikke skyde ud? Ja, der fik vi en ud i hvert fald. Mere. Der var lidt gaps og nogle enderpose. Jeg skal bare lige tage et pre-gap her. Der var en kill mere. Det går meget godt lige nu. Ej hvad? Døde vi der? Får vi 2-3 kill der sidst? Ja, det gjorde vi. Jeg tænker lige, at vi ser om vi kan åbne sin der cage, eller hvad det hedder, mere måske. Det går meget fedt, så kunne vi lige... Jeg tror, hvor mange har vi? Ja, vi har lige præcis fået nok til en, så lad os lige få åbnet en enkelt her i slutningen af videoen. Og så vil jeg i hvert fald sige mange gange tak for at have med den her video. Husk at smide like, hvis du gerne vil tage til kanalen. Og så håber jeg virkelig, at I... Så skriv gerne, hvis I vil se den her serie. Det er i hvert fald meget fedt. Der fik jeg det der gode kædjam. Prøv i time i hvert fald. Så vi ses i den næste video. Hej hej.